Tobias, jeg keder mig. Jeg keder mig faktisk også, Mika. Hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Hvad synes du? Tag ind til et sted, hvor det sker. Ja. Legoland måske? Ja, lad os gøre den! Jeg pakker bilen, vi skal have det hele med. Mika laver pølser, kom nu, vi skal afsted. Jeg laver kylling af pølser. Vi skal have to gode pølser med til Legoland. Vi tager skridt til siden, når vi hopper en gang. Vi laver seje håndtegn i den her sang. Sten, saks, papir og et håndtegn mere. Handshakes. Nu er vi klar til at køre derudad. Han kører bilen, og jeg spiller tuba. Legoland gennem sol og regn. Vi er på vej til dig. Vi kan næsten ikke vente. Oh, hvor er vi spændte. Se der, se der, vi er fremme nu. Ej ja, ej ja, jubi, juhu. Nu mangler vi bare at komme ind. Løb en vips. Vi er i Legoland. Legoland, Lego, Legoland. Se der går min Legoman. Hvad skal vi få nu? Rolig nu, Mika. Vi tager en tur i dragen. Den er mega fed. Den er grøn i farven. Den sved. Jeg vil gerne prøve noget, jeg synes, der er sjovere. Har du prøvet på Polar Explorer? Vi står på en borg, og vi fægter. Højre, venstre, læg dig. Okay, okay, men jeg håber, du gider. Tobias, som om jeg gider. Et duplet tog, et duplet fly. Vi skal til Haunted House. Skal vi spise vores pølser? Wow, der er spølser. Jeg vil bare så gerne til Penguin Bay. Please, Tobias. Okay. Yay. Vi er i Legoland. Legoland. Lego, Legoland. Se, der går min Legoman. Legoman. Lego, Lego. Vi er i for mig. Jeg er blevet væk fra dig. Det er ikke sjovt at være væk i et land så stort. Hvad skal jeg gøre? Kig på kortet. Hvad skal jeg gøre? Kig på kortet. Hvad skal jeg gøre? Kig på kortet, Mika. Jeg kigger der, der. Jeg kigger her, her. Jeg kigger op og ned fra side til side. Jeg kigger. Oh. Nå, der var du. Legoland. Bygget af